Jeg hedder Karoline Barrage, og inden jeg blev kristen, så var jeg et meget søgende menneske. Siden jeg var ung teenager, der øhm, kunne jeg mærke, at jeg havde en, en, en uro inde i mig, som jeg prøvede at fylde ud på forskellige måder. Jeg øh, søgte i, i psykologien, i terapi, i psykoterapi. Jeg øh, søgte i damebladet, og, som jeg blev ældre i, i selvhjælpsbøger, Um, jeg jeg, ledte, jeg havde hele tiden den der fornemmelse af at lede efter, efter noget, der kunne fylde mig op. Um, ja, jeg, jeg prøvede også at fylde mig selv op med, med shopping, og med mad, med, med chokolade og is, og ja, alle de der konventionelle metoder, som, som bare ikke virkede, som bare ikke gav mig noget på længere sigt. Og øh, så blev jeg buddhist og begyndte at meditere og var på. Øh, på retræte på et kloster, og jeg blev ved med at savne noget, der var større end mig selv. Noget, som, som gjorde, at det hele ikke lå i mine hænder, øhm, og noget meningsfuldt. Og øhm, en af mine venner, han øh, havde inviteret mig med i en, en frikirke, og det havde jeg aldrig prøvet før. Og jeg var faktisk meget overvældet med mit første, ved mit første møde med frikirken, øh, for her mødte jeg nogle mennesker, som så helt almindelige ud og jeg kunne relatere til dem, men de havde en levende tro på Gud og på Jesus og de havde et levende forhold til Bibelen og det fandt jeg faktisk meget overvældende og så gik der noget tid og efter jeg fik min min datter så oplevede jeg hvor træt man kan blive og jeg var, jeg var, jeg var helt brugt op og da min mand første gang kunne passe hende, og jeg kunne tage, tage væk hjemmefra og få nogle timer for mig selv, så vidste jeg ikke, hvad jeg skulle gøre mig selv. Jeg tænkte, en kaffe og et dameblad, det vil bare ikke kunne gøre det. Hvor skal jeg tage hen? Og så besluttede jeg at tage hen i kirken. Og oplevede der, at, øh, at der var noget, der fyldte mig op. Det føltes godt. Og, øh, og det blev begyndelsen på en rejse, hvor at jeg startede med at tage et, et alfakursus, som er introduktionskursus til kristendommen. Og jeg troede, jeg er dybt, jeg er konfirmeret, jeg er gået i folkeskolen og fået kristendomsundervisning, jeg troede, jeg vidste, hvad kristendommen var. Og det jeg kunne se, det var, at jeg havde en masse fordomme om kristne mennesker og om kristendommen. Og, og faktisk lå der nogle, nogle forklaringer bag udtryk, som jeg fandt utrolig rimelige, og som jeg kunne relatere til. Og det gjorde mig nysgerrig på mere. Og øh, efter det kursus, så blev jeg igen overvældet, da jeg så nogen fra kurset blive voksendøbt. Og jeg tænkte, ej, nu er det lidt for meget, og så trak jeg mig igen. Og så skete der det, at øh, ja, jeg har altid hele mit liv prøvet at styre alting selv. Jeg troede, at, at det hele var op til mig, ansvaret for mit liv, for min succes, for hvad jeg skulle være og hvor jeg skulle hen, lå på mine skuldre, og jeg skulle selv regne det hele ud. Og det korthus, det falder sammen på et tidspunkt, og så tænker jeg, nu kan jeg ikke mere, nu nu gider jeg ikke mere. Gud, nu må du tage over. Og der var det, at jeg, jeg besluttede at blive døbt, og jeg besluttede at give mit liv væk, give det til Gud, og det var en enorm befrielse en enorm befrielse. Ikke kun at skulle leve for mig selv og mit eget egos vel og være. Og øh, så er jeg kommet ind i en netværksgruppe i i min lokale frikirke, hvor at jeg mødes med, med, med vidt forskellige kvinder, hvor vi sidder og taler og deler liv, og også deler Guds ord. Og det giver mig... Jamen, det giver mig jo alt det, jeg har, jeg har let efter. Altså, det... Øh, det er en følelse af at være kommet hjem. Og... Øh, og det er også en, en følelse af at mit liv er meningsfuldt og at jeg kan, jeg kan gøre en forskel både ja, det gør en enorm forskel i mit liv, men jeg kan også gøre en forskel for andre. Jeg får lov til at leve for noget der er større end mig selv, og det er jeg det er jeg Gud utrolig taknemmelig for.